den her film, der vil vi bevise de såkaldte sinusrelationer, som er dem, vi kan se her. De siger, at hvis vi har en trekant ABC, hvor at, ligesom vi plejer, så siden over for vinkel A, den hedder lille a, siden over for vinkel B hedder lille b, og siden over for vinkel C hedder lille c, ja, så gælder der, siger sinusrelationen, at sinus til vinkel A over A er lige med sinus til vinkel B over B, og er lige med, det er også lige med sinus til C over lille c. Og man kan bruge sinusrelationen, når man et eller andet sted kender en vinkel og en side overfor. Men lad os prøve at se, hvordan vi viser den. Måden vi beviser den, det er, at vi bruger den form, vi har vist tidligere, nemlig at arealet af sådan en trekant, det kan udregnes på tre måder, nemlig som en halv AB sinus til vinkel C, eller en halv BC sinus til vinkel A, eller som en halv AC gange sinus til vinkel B. Så hvis vi nu skriver det op, så kan vi sige, at de tre udtryk, da de alle sammen er areale, så er det selvfølgelig det samme. Så en halv AB sinus til vinkel C, det er altså det samme som en halv BC gange sinus til vinkel A, og det er også det samme som en halv A gange C gange sinus til vinkel B. Og hvis vi så tager i de her ligninger, det er jo faktisk tre ligninger, vi har. Vi har to lighedstegn her. Men hvis vi så tager og dividerer på alle sider af lighedstegnene med en halv ABC, så det vil sige hernede, der dividerer vi med en halv A gange B gange C. Og det gør vi så også i de to andre udtryk. For så bliver de ved med at være ens, hvis vi dividerer med det samme. Så vi dividerer med en halv ABC her. Og også den sidste dividerer vi med en halv A gange B gange C. Og så er det egentlig bare at se, hvad kan vi nu forkorte. Og vi kan se her i den første brøk, der kan vi forkorte en halv væk. Vi kan forkorte A væk, og vi kan forkorte B væk. I den næste brøk kan vi også forkorte en halv væk, og vi kan forkorte B væk, og vi kan forkorte C væk. Og i den sidste brøk kan vi også forkorte en halv væk, og vi kan forkorte A væk, og vi kan forkorte C væk. Og hvis vi så ser, hvad der står, så står der jo her, at sinus til vinkel C over C er det samme som sinus til vinkel A over lille a, og det er også det samme som sinus til vinkel B over lille b. Og det var lige præcis det, vi skulle vise. Så dermed har vi bevist sinusrelationerne. Og lige for at komme tilbage til, hvornår vi kan bruge dem, så kan vi se, at der er egentlig tre ligninger i sinusrelationerne. Altså der er den ligning, der hedder, at sinus til vinkel A over lille a, det er lige med sinus til vinkel B over B. Det var en formel. Så kan vi også sige, at sinus til A over A er lige med sinus til C over C. Så det giver os en anden formel. Sinus til A over A er lige med sinus til C over C. Og den sidste formel, det er jo så, at sinus til B over B er det samme som sinus til C over lille c. Så der er egentlig tre formler gemt i en her i sinusrelationerne. Og det man altså skal gå på jagt efter, det er en af formlerne, hvor man skal kende tre af de fire ting i formlen. For så kan man løse ligningen og finde den sidste. Og for at man kan det, så skal man altså et eller andet sted altid kende en vinkel og en side overfor. Altså for eksempel vinkel A og så siden A overfor. Så kan man komme igennem.